I dag skal vi følge tre unge fynboer. Ja, ej, hvor lækkert, mand. Emil. Åh, der er nogen, der har drukket lidt for mange bajer der. Toge. Ja, det var fandme dejligt. Og Rasmus. De er spredt for alle vinde og bor nu i henholdsvis København, Aarhus og Odense. Men de savner Sydfyn. Så de har pakket tasken og begivet sig ud på en vandretur på Ærø. En tur, der vil byde på eventyr. Brunsviger. Så det er en skuffelse. Og øl. Yes. Skål, drenge. Ja, skål. Skål. For en god tur. Ja, for en god tur. Hvad skal der ske? Hvem skal i butikker? Der sker det, at vi løber tør for øl. Så det skal vi jo ned og have. Inden vi kan komme videre. Inden vi kan gå. Det er vores brændstof. Så nu skal vi ned i Netto og have Harbo Pilsner. Eller i hvert fald det billigste, vi kan få. Og så fortsætter vi jo bare indtil vi ikke kan mere. Vi går mod Marstal. Vi når nok ikke derhen i løbet af i dag, men vi gør et godt forsøg. Yes, man! Så er der for bajer! Plads til en mere? Kom og sig godt! Ja, det er møg! God tur! Tak! Nå, aftenens menu, det er pasta, chicken curry, kylling i karry med ris, hvis det er pâtés et poulet au curry. Au curry. Mm-hmm. På fransk. Spændende. Hvor har vi det fra? Det har vi fra vores kære stat. Hvor har du kukket den? Herren. Herrens forsvar. Fortæl. Det var sådan, at der var rigtig mange, der ikke fik spist deres feltrationer og sådan noget, når vi var afsted. Så var jeg rigtig heldig, at jeg kunne få dem. Fordi du har været militær? Jeg har været militær. Fordi folk de var søde og rare at give mig dem. Og jeg forklarede dem, at jeg kunne godt tænke mig at bruge dem til en vandretur en dag. Og så var folk jo hellere at give mig dem, end at smide dem ud. Det var jo været synd og skam. Og det nyder vi liv og glade dage i dag. Så det er jo skønt. Det er super dejligt. Er der sprit her et sted? Ja. Inde i teltet. Ja. Eller var det den her sprit, du snakkede om? Skal jeg lige se retten? Ja, jeg ved det. Ret i pose. Hvis det er en ret, så skal den anrettes. Det har vi altid sagt, der hvor jeg voksede op på Sydfyn. Vi holder traditionerne i hæv. Fyn er fin. Fyn er fin. Hvor meget vand skal være? Bare sådan, jeg bliver dækket. Det er ikke længe før, jeg ærger flere bajer. Du må også måde tyde til over midler. De smager bare godt nu. Hvorfor er det, der står pasta and chicken curry? Og så nederen, der står der kylling i karry med ris. Der er sgu da noget, der er gået tabt i oversættelsen der. Det er vores kære forsvar. De er ikke styr på en skyld. Ej, ikke remmet. Ej, det skal du ikke tage med. Der er der ikke ris i. Der er ikke film med. Der er der ikke ris i. Nej, ris i, der er pasta i. Er det ikke rigtigt, du overvejede at blive militærnægter, Kolde? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg overvejede faktisk at blive sergeant. Og jeg gik ud med den højeste karakter, du kunne opnå i værnepligt. Hold da. Ja, det er ikke alle, der gør det. Det er fandme ikke alle, der gør det. Og det er ikke alle, der gør det. Men der er der nogen bag, hvor alle... Ej, det er sgu nice gået. Ja, det er rigtig fedt. Fortryder du det nu, eller hvad? Store anbefalinger for at blive leder og modtage en mellemlederuddannelse. Hvorfor gjorde du ikke det? Egentlig? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan, man kommer ud af det, lyder. Mm.
det er super hyggeligt, men altså når man tænker i det store, store billede med at det man egentlig laver, som bare for sjov, røversoldater i værnepligt, og man også kommer til at lave som sergeant og HHU og så videre, det er jo egentlig bare, at man skal være klar til at gå i krig og skyde andre mennesker. Ja. Hvis du skal være sergeant, skal du så ikke også udstationeres også så? Jo. Ja. Jo, det er det du gør, når du bliver ansat. Den skal jeg nok få. Den tager du i lommen måske, ja. Det er så her, vi har overnattet. Shelters. Det var... ja, vi mødte nogle søde mennesker, som viste os på rette vej over til, til de her shelters her. Vi spurgte, om der var en nogen i området, og så, ja, så var vi bare 1 kilometer fra nogen. Ja, det var det. Ligger lige ud for den lille by, der hedder Ommel. Skolen ligger lige heroppe, og her er der så de her... Lige ned til den lille havn, og ja. Gode faciliteter med toiletter og vand og bade og hele. Det er super lækkert. Det gør så også, at vi har sovet rimelig godt i nat. Vi har sovet fantastisk. Ikke så tæt. Det er dejligt. Vi lavede et lille bål nede ved stranden i nat. Det var meget hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Det var en god aften i går. Igen i går. Hvordan har oplevelserne med fremmede generelt været? Jamen, vi har altså blevet meget godt modtaget af øgeborgerne. Og vi har været heldige. Altså, folk har været venlige og rare og søde. Hver gang der har været, vi har stået ved et kryds. Faktisk hver eneste gang, vi har stået ved en vej, der har splittet sig, eller der har været eller andet. Der har vi faktisk... enten så er der kommet folk selv hen til os og spurgt, om vi skulle bruge hjælp. Eller så har vi bare spurgt, og så har vi fået rigtig godt svar. Og som sendt fra himlen, så kommer de og giver os nogle gode fifs, hvor vi blandt andet kunne cut næsten 4 km af vores rute i går. Ja, ja. Hvor vi kom lidt sent afsted fra Ærøskøbing. Så det har jo været ganske fantastisk, at vi kunne gå af, hvad hedder den, Nimre... Nævrestien, den nyoplagte cykelsti, der går fra Ærøskøbing til Marstal. Med en ganske fantastisk tur langs vandet. Ja. Det var jo dejligt at kunne lave et afbræk, og så kunne cut så mange kilometer af. Så det var jo helt fantastisk, at folk de er så hjælpsomme og så søde og rare. Uden vi nærmest selv skulle bede om, de kommer selv til os. Og det er nærmest sådan uden undtagelse. Ja. Det er nærmest alle, vi er... Det er ikke så mange, vi støder på her, men det er nærmest alle, vi så støder på, de er... De er klar på en lille... Mega venlige og... Ja, klar på en lille snak, og ja. Hvor skal vi hen? Og ja, hvad laver vi her, og hvorfor har vi så meget fart på, og hvad skal vi nu? Og ja, det er dejligt at høre, at folk har interesse, og folk er glade, og... Ja. Og har lyst til at hjælpe, og går imod en med et smil, ja, det er og er glade, og siger, hej, hvad så? Skal I bruge noget hjælp? Kan vi gøre et eller andet for jer? I stedet for, at man går og passer sin egen hverdag, og siger, nå okay, de er bare her, de er her bare, hvad fanden laver I de her, eller et eller andet. Det er ret skønt. Hvad skal vi nu? Nu skal vi til Marstal. De sidste 4-5 km til Marstal, og så skal vi gerne se Søfartsmuseet dernede. Nu begynder det, hvis det regner lidt. Ja, det lader til, at vi får en lille skyld i dag. Men det gør ikke noget, vi har været heldige resten af tiden. Det, ja, det skulle have været et kæmpe skybrud i går, og så, ja. Det slap den så. Er nogen, der har set mine sokker? Der ligger et par sorte sokker herovre. Så. Ja, men det er dem. Er det dem? Ja. Perfekt. Ja, jeg må lige hellere holde op her. Jeg har allerede fået en vabel. Det? Ja. Prøv at se. Hvorhen? Det er ikke her på Stortåen. Det er ikke meget, men det er sådan noget, der udvikler sig af. Altså, ligesom vores kærlighed til Ærø. Det er jo også noget, der starter i det små, og så vokser det sig jo større og større. Man kommer ind i sådan en lille boble, lidt ligesom sådan en vabel der. Så. Ja.